Mukke, du skal svare på nogle spørgsmål. Nej. Vi har scannet Mukkes hjerne, og det viser sig, at knægten har en mærkelig hjerne. En meget mærkelig hjerne. Skal gå til skolepsykolog 3 gange om dagen. Er min hjerne mærkelig? Og skal gå 4 klasser om. Det er Mukke. De er jo syk små. Jeg har ikke lyst til at gå i skole, Leo. Bare fordi jeg har en mærkelig hjerne, så skal jeg ikke ydmyges. Mukke-drengen laver sin egen skole. En skole, hvor der er plads til børn med mærkelige hjerner. Skør der noget i Basserup. Det er netop blevet offentliggjort, at der afholdes kommunemesterskab i skole. Er det her for noget rundt? Friheden er den bedste skole. Taber! Jeg bliver en taber. Hvis vi skal vinde, så bliver vi nødt til at træne. Det finder I bare ud af.